Yes, uploader mit popcorn video og lavet en video, hvor jeg siger tak for kommentar. Vi skal også have det gode positive med. Mine YouTube-penge er på vej. Der kommer over 4.500 kroner. Der kommer rekordmange penge. Lad os drikke noget cola. Det er først om 14 dage. Men det er fint nok, så har jeg noget at give frem til. Fordi antal visninger stedet 75%. Så vi kommer først fra den 25. Så det er morgen, i morgen 14 dage. Kommer, men jeg skal også have de gode, jeg kunne se det her. Jeg har holdt øje med det i dag. Men det er på forklare, jeg har altså også 6.500. Jeg har 6.500 afdrag. Så til februar, men det dækker jo så op. Så er der 2.000 kroner. Hvis man trækker 6.500 og 4.500 YouTube-penge, ja. Jamen, så har jeg 2.000 kroner mindre end normalt. Hvis min gæld må nulle sådan. Så det hjælper mig jo helt meget, jo. Det hjælper mig helt vildt meget, så lige nu det gør det. Men de der YouTube-penge, de bliver nødt til at blive gemt, fordi der skal altså betales rigtig mange penge de næste mange måneder. Så skal jeg have det der ned. Så skal jeg have min kasker dit ned. Så men jeg er også træt nu. Træt og sådan noget. Jeg kan heller ikke høre, jeg kan ikke høre selv, hvad jeg siger. Jeg taler ikke så tydeligt mere. Så jeg vil ikke stikke kameraet helt ind i munden på mig der, så jeg beklager, hvis jeg ikke kan høre, hvad jeg siger på video. Jeg kan heller ikke selv høre det. Så jeg kan ikke gå og råbe og skrige. Jeg har naboer, så jeg kan ikke gå og råbe og skrige helt vildt højt. Klokken er snart 12. Jeg kan ikke gå og råbe på min lejlighed helt enkelt. Og snakke og sådan noget. Så kommer rigtig mange, altså 4.000, lidt over 4.500. Så men det er jo stadig ikke nok, penge til at ture og rejse så. Så men det er jo heller ikke sådan en kæmpe YouTube-kanal, jeg er bare sådan en lille YouTuber. Altså selvom man havde 30.000 subscriber, men selvom man havde dobbelt så mange subscriber på YouTube, så er jeg jo ikke nogen stor, man er ikke nogen stor YouTuber, når man har 30.000 og sådan. Jeg kommer da nok op på omkring de der 100.000 subscriber og sådan. Der er over 50.000. Så tak til jer. Tak til jer, som har set nogle video. Jeg beklager, men jeg kan ikke høre selv, hvad jeg siger. Så jeg vil bare opgive og snakke, og du kan se den.